Hvad laver EU-domstolen? EU-domstolen den dømmer i sager, der omhandler EU-ret. Domstolen den ligger i Luxembourg. Og domstolen den skal sikre, at EU's regler de bliver anvendt i alle medlemslande. EU-domstolen den har 28 dommere, en for hvert land, og 9 generaladvokater. Ja. Hvordan fungerer den? Først og fremmest er der en præsident og en vicepræsident for domstolen. De vælges af de 28 dommere og de 9 generaladvokater. For at blive vicepræsident eller præsident, så skal man være dommer først, og de vælges for 3 år gange. Dommerne udvælges løbende af medlemslandene, regeringen for 6 år gangen, og de kan blive genvalgt og skiftet ud. Generaladvokaterne kan komme med forslag til, hvordan dommerne i domstolen skal dømme i en given sag, men det er ikke lovpligtigt, at dommeren lytter. Hvordan fungerer den i forhold til den danske domstol? EU-retten den fungerer en anelse anderledes end den danske. I Danmark starter en sag ved byretten, og den kan så derefter ankes til landsretten og derefter til højesteretten. I EU der starter sagerne i retten, og de kan derefter ankes til domstolen. Sager, der starter direkte i domstolen, de omhandler ikke personer, men medlemslande. Har EU-domstolen indflydelse? EU-domstolen den har indflydelse på medlemslandene, i det at de skal sørge for, at de overholder traktater og aftaler.